Hej og velkommen tilbage. Du har måske set vores sidste video med øvelser for nakken, hvis du er kontorarbejder. Og det er jo klart, at du kan selvfølgelig også godt lave de øvelser, hvis du har andet arbejde, eller hvis du bare føler, at du godt vil lave nogle nakkeøvelser. Et andet af de områder, som folk, der arbejder på kontor, især har rigtig mange problemer med, det er lænderyggen. Og det skyldes formentlig, at vi har rigtig mange timer i samme arbejdsstilling, det vil sige den her foroverbøjet, hvor vi sidder ned i rigtig mange timer ad gangen. Det er klart, det er ofte afbrudt af møder, eller man skal ned til frokost, eller man skal andre ting. Men når vi ser på en samlet arbejdsdag, så er det bare rigtig mange timer i træk, hvor du sidder ned. Det betyder også, at lænden for nogle mennesker kan rigtig godt have blivet arbejdet på og trænet i løbet af dagen. Og det kan være de helt små, simple øvelser, som egentlig kan have en rigtig, rigtig stor effekt. I den her video kigger jeg lidt nærmere på, hvilke tre øvelser jeg gerne vil give dig. Fordi det kan sagtens være, at det virker, og hvis det gør, så er der også mulighed for, at du får færre smerter i din arbejdsdag, og når du kommer hjem. Så følg med, og lær hvilke tre øvelser, jeg i hvert fald vil anbefale. Til den første øvelse skal du stå op og finde en væg. Udgangsstillingen er med en arm ind til væggen, og hvor du står skråt med kroppen. Den måde, du laver øvelsen på, er ved at holde din hånd på hoften, og så strække den stille og roligt ind mod væggen, sådan så din krop ligesom bøjer ind. På den måde får du en bananform i kroppen. Når du gør det, så sætter du stræk på nogle ting i ryggen, som vi gerne vil sætte stræk på, og på den måde kan det føles lindrende og dejligt for din ryg, når du har siddet mange timer på kontor. Til den næste øvelse skal du bruge en lille vægt. I det her tilfælde har vi brugt 2 kilo. Øvelsen udføres ved, at du strækker armene og dermed vægten så langt frem som muligt, og derefter afleverer du vægten bagud ved at strække ryggen bagud. På den måde afleverer du hele tiden vægten foran med den ene hånd, og så bagud tilbage til den samme hånd, når du strækker den tilbage. På den måde får du bevæget din ryg frem og tilbage med en lille vægt på. Til den sidste øvelse skal vi igen bruge en håndvægt. I det her tilfælde har vi igen brugt 2 kilo i hver hånd. Øvelsen udføres egentlig ved, at du med armene sådan set bare lader dig slaske fra den ene side til den anden side, så du hele tiden drejer i ryggen og i kroppen, mens du bevæger vægtene. På den måde får vi puttet lidt modstand på det, vi kalder rotation eller drejebevægelsen, hvilket kan være smadret godt for både midterdelen af ryggen og sådan set også lænderyggen. En god idé er at gøre det flere gange til hver side. Der er ingen tvivl om, at vores rygge er forskellig fra menneske til menneske. Og det betyder også, at for nogle så vil de øvelser, som jeg har vist nu her, have en hammerende god effekt, og for andre så vil der ikke ske det helt store. Det handler nemlig tit også rigtig meget omkring intensiteten. Det betyder altså, hvor hård øvelsen er for dig. For nogle har de brug for, at det er rigtig hårdt, at det sådan kan trække rigtig meget, og for andre så skal det gerne være mere blødt. Hvis du er en af dem, der føler, at de her øvelser, dem har du prøvet, eller de har ikke den rigtige effekt, så vil jeg helt klart anbefale at tage kontakt til enten os eller en anden sundhedsprofessionel for at få nogle mere skræddersyde øvelser lige præcis til dig. Fordi det er vigtigt, at du netop kan mærke dine øvelser. Det er vigtigt, at du kan mærke din ryg, mens du gør det. Men hvis ikke du kan, og det er der rigtig mange, som af forskellige årsager kan have svært ved, så skal de lave specielt til dig. Det var alt, jeg havde til dig i den her video. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis du vil fortsætte med at se vores videoer, at vi igen hele tiden forsøger at lægge nye øvelser op, ny viden op. Indtil da må du have det rigtig godt.